Jeg vil lige over og kigge på noget View, nogle gaming, 3D gaming center vi har herovre. Skal vi lige prøve at se. Skal vi lige kigge på noget 3D-spil her. Det er sgu da Robert, der er på arbejde der. Det ser hårdt ud, Robert. For satan da. Ja, der bliver også pause en gang med det. Har du set det her? Det er helt vildt cool. Det er View, en View-station, der kører direct på et grafikkort. Så det er et fysisk grafikkort, der er mappet direkte ind i en VM? Lige præcis. Og du kan jo se, at det kører fantastisk. Altså, jeg er lige bortset fra, at jeg bliver overhældet her. Bortset fra chaufføren. Ja, så udover det, så kører det godt. Chaufføren kører fantastisk også. Men vi kan tage her. Nu kan jeg prøve at hoppe over. Der er faktisk lige over på siden af. Der har vi faktisk samme, bare med share-grafik. Okay, den skal vi lige have igen. Så det vil sige, det er samme spil, men der er det i stedet for et grafikkort, der er dedikeret direkte til en VM, så er der flere VM'er, der deler det samme grafikkort. Lige præcis. Så, og altså, når jeg sidder og kigger her, min oplevelse er jo, det er jo fuldstændig det samme. Vi kan der se nedenunder, at andelen af det sharede grafikkort på Quadro 4000, det er 512 megabyte er tildelt til den her VM. Ja. Og det her, du kører altså helvede. Nej. Det er sgu da meget cool. Det her kunne jeg godt bruge til hverdag. Hej Henrik, hvad er det du sidder og laver? Jeg skulle bare prøve at se en sammenligning mellem 3D-rendering med Google Earth med ren software renderet på CPU fra en fysisk server, hvor vi har en delt Quadro 4000 grafikkort med en slice der 512 meter. Prøv lige at se sammenligningen. Det vil sige, de bruger begge to P2IP, så det er det samme protokol, der bliver brugt osv. Det er simpelthen de muskler, der ligger bag til at rendere 3D-grafik. Softwaren giver 3D-funktionalitet. Basal brug af 3D i mine øjne, det virker. Hvis det skal være super flydende og dynamisk hurtig grafik, så er vi over i den shared model, hvor det er rent fysisk hardware-accelereret, men trods alt del, så vi bevarer med motion compatibilitet og så videre. Spændende.